Vi skal i dag af åbne packs. Det, ja, jeg ved ikke, fuck det, der gik ud på. Men anyways, vi skal i dag, som I kunne måske høre min intro. Det kunne også være, at I kunne høre det, fordi det var en fucking dårlig intro. Vi skal åbne packs. Jamen, dem er I kan se det på skærmen her. 15 packs har jeg ved den og skaffe. Jeg har egentlig bare lavet en masse forskellige SBC's. Så har skaffet lidt præmier sammen fra Division Rivals, Food Champions Kval og så videre. Helt sikkert. Let's go. Så jeg som sagt, der er 15 packs. Og inklusiv i de 15 er der en team of the week. 80 plus garanteret pack. Ja, lad os bare komme i gang. Lad os se, hvad EA har til os i posen her, og vi starter ud i den allerførste her, en standard 5K pakke, og den har jeg ikke de store forventninger til, og det kan jeg se hvorfor. Men det var også bare mere en af dem, der skulle overstås. Hvis vi kigger på nogle af de andre, har vi nogle lidt federe pakker liggende længere henne her, og det er dem, jeg ser lidt mere frem til i hvert fald. Vi kan starte med, skal vi jo starte med at tage den her sjældent spiller på 55 plus igen, fordi det kan vildt være hvad som helst. Det kan i hvert fald være, måske et board, det var ikke et board alligevel, goddammit, en Isak, måske Ibra. Åh, oh, det er faktisk trist at tænke på, at Ibra ikke er board længere. Wow. Fuck, er der sket? Men i anledning af, at vi fik Ibrahimovic, så synes jeg da lige, det hører sig til, at vi skal lave en god gammeldags nosepack. Så ja, det svært, jeg tror, det bliver svært for Ibra at lave den her nosepack faktisk, fordi når han vil bruge sin næse, right, der bliver bare ramme sådan alle knapperne, right? Her, der kan vi det mindste nøjes med kun lige at ramme krydset. Hvordan der, right? Hvordan kan det være? Well, tydeligvis var det jo en fucking dårlig idé, fordi hvad er det der? Oh, goddammit. Vi fik simpelthen to af dem. To Copa Libertadores-spillere. EA, lad nu være. Godt så tror jeg også, vi har efterhånden fået alle de sådan lidt mere, hvad kan man sige, ligegyldige pakker ud af vejen. Og det gør, at vi kan begynde at åbne dem her. Vi starter ud med et board, ser rimelig decent ud. Og er det er selvfølgelig en god gammeldags Gulácsi fra Leipzig. Og man ved bare, når der kommer målmand frem, han er fra, hvad hedder det, Ungarn. Så ved vi godt, hvad klokken har slået. Men stadig 85 rated, so far den højst rated spiller. Ikke at det var svært. Oh, vi har faktisk, det har engang set, en 82 plus garanteret pakke den her gang. Så minimum garanteret en 82 plus. Det kan vel umuligt være noget dårligt. Det er noget dårligt, det er ikke engang et board. Okay. Det var tragisk. Det var decideret tragisk, det der. Og jeg kan også faktisk godt se, at vi har... Wow, jeg tror egentlig, jeg havde meget federe pakker end det her. For nu ser jeg den her, vi har en blandet spillerpakke. Man får videre lidt 4 bronzespillere og en sjælden. Og jeg vil ved med, at den sjældne spiller, vi får, faktisk ikke bare en bronze. Okay, det var faktisk det, jeg skulle til at sige. Vi får Eden Hazard. Og igen er det bare trist at tænke på, at man får Eden Hazard, og så er det en 4 fish rated. Hvad er der sket, bro? Du har spist for mange burgers. Du har været for meget ligesom mig, bro. Det siger der så bare. Forskellen er bare, jeg er ikke professionel fodboldspiller. Så jeg kan leve med det. Well, udover at folk i kommentarfeltet altid roaster mig for at være fat as fuck. Men det gør folk med os, også med Hazard. Forskellen er også bare, han er så heller ikke tilfældigvis særlig god til fodbold længere. For helvede, Hazard. Det er faktisk virkelig trist. Nu bliver jeg bare trist for no reason at all. Tak for lort, Hazard. For fuck's sake. Okay, vi får... Nej, jeg troede bare at sige, det var Ibra, vi fik igen. Vi får så Isak godt den gang. Det var faktisk, at jeg troede, vi fik før. Fordi jeg troede, Ibra var et board, så jeg tænkte, okay, der kommer ikke noget board frem, og det er en svensk angriber. Så kan det komme med Isak. Nej, de er næsten samme rating nu. Prøv lige at overveje det. Altså, det svarer til at sige, at sådan, Matt er næsten på niveau med Opinji nu. Det er bare sådan, man ved bare godt, at jamen, Opinji var bare the greatest back in the days. Men han er bare fallen off. Og det må man bare lægge sig fladt ned og acceptere. Og nu Matt bare... Han er der bare op. Ja, han er der bare. Er der noget? Yeah. Og apropos Matt, så skal vi også tage et kig på andre ting, der er lidt frække. Ja tak. Det var meget sus. Anyways, vi skal i dag sige kæmpe stort tak til min sponsor på kanalen, som er enable.com. Det er selvfølgelig betalt sponsoreret det her indslag her, men ja, mine damer og herrer. Hvis I står og mangler, whatever det er, om det er noget til spil, til PlayStation, til computer, til Xbox, whatever, you name it, så har de det med garanti her, inden I kan købe, well, Fortnite-ting. I kan købe et nyt spil, Horizon Forbidden West, jeg aner ikke, hvad det går ud på, men det lyder sikkert ret cool, I kan tjekke det ud, og så kan man selvfølgelig også gå ind og købe, man kan købe giftcards, for eksempel, det er det, jeg plejer at gøre, PSN giftcards, nogle gange plejer det at være, literally at være billigere at købe herindefra, det er ikke altid det er, så hold selv øje med det i hvert fald, det er lidt billigere nogle gange at købe herindefra, end gennem PlayStation Store selv, man kan også købe PlayStation Plus memberships, plejer også at være billigere, så hold øje med det herinde, der er en masse penge at spare, det er vildt som at få gratis penge, skud til dem selvfølgelig, som altid link til, hvad hedder det, deres hjemmeside i beskrivelsen, og husk på, jeg kunne aldrig nogensinde drømme om at reklamere for noget, som er scam. Så det er selvfølgelig 100% legit det her, det kan I trygt stole på. Så ja, link til dem nede i beskrivelsen. Tak til dem for at sponsorere det her indslag her. Lad os bare komme tilbage til pakkeåbningen. Ui! Nuno Mendes? Er han? Altså, går han egentlig ikke for noget? Nuno Mendes? Altså i forhold til, han er kun 80 rated.
Men han er vel basically den første og fremmest den bedste venstreback, du kan få fra den franske liga. Eller i hvert fald, så vidt jeg husker, men for det andet, så er han jo bare generelt et godt kort, og han har et godt link til mange. Okay, glem hvad jeg sagde. Han har kostet sådan 2k. Jeg troede sådan underrunning, at han kostede måske sådan 15-20k eller sådan noget. Nej, det gør han så ikke. Vi er 6 pakker tilbage. Venter stadig lige med den der Team of the Week pakke. Og lad os se, hvad kunne man tage i stedet for? En lille stjernespiller pakke guld. Det gør vi. 6 spillere, 3 af dem er sjældne. Og vi får en inform! Hey! Let's go! Hvilken inform? Det ved jeg ikke. Vi får vi får simpelthen Brahim Diaz fra Milan. Ja, ja. Okay, jeg vidste ikke engang, han var inform, men big ups til ham. Og om der ligger noget andet i pakken, nej, der lå absolut intet andet godt. Men vi får den inform. Der er 4 packs tilbage, 4 packs, en sjælden guldpakke. Skal vi prøve at lægge ud med den, se hvad der gemmer sig i den. Og vi får et board til at starte med. Vi får en keeps, og jeg skulle lige sige, var det, okay, det var så bagmand. Så bagmand, så. Man troede lige, det var nøje. Du får en bagmand. En mellemmand, en formand, kald det hvad du ved. Det er faktisk lidt sådan, det er faktisk et kønsdiskriminerende, man kalder ham bagmand. Altså, prøv med en bagperson i stedet for. Comedy genius! 3 stykker tilbage nu, endnu en sjældent guldpakke. Den her 25k pack med fuld sjældne kort. Og ikke engang et board. Hvorfor Rodrigo? Det er den forkerte brasilianske kantspiller fra Real Madrid. Desværre Rodrigo, beklager. Jeg kan skide godt lide, nej, ved du hvad, det kan jeg faktisk ikke. Nu kan man lige tænke om. Han scorede mod Chelsea i Champions League kvartfinalen, så vi ikke går videre. Ved du hvad, fuck dig Rodrigo, på 2 måder nu. Altså ikke på den her måde. Ikke. Later. Hej Helena. Hej, skal jeg lave det? Ja, jeg er ved at optage. Det er derfor, jeg kan sige hej. Nå, ja, men vil du være med? Nej. Åh, jeg skal have en god titel og thumbnail. Så kan du kalde mit livs vildeste unboxing. Mit livs vildeste unboxing. Jeg tror det er godt. Ja, okay. Jeg tror det er meget godt. Det er ikke dig der står for det her, Helene. Hvis du bare åbner en pakke, så kan jeg skrive det i titlen. Ja. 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 Hallo. Wow. Er det stræk FIFA, er vi i gang med, eller hvad foregår der? Nå, du skal bare åbne den der pakke, stjernespiller guldpakke. Vær til. Er det godt? Well, det har været lidt tema i den her video her. Vi har fået mange spillere, der sådan før i tiden var rigtig gode. Men ikke gode længere. Nu er de faldet lidt af på den, som vi kan se med ham der. Well, det var det. Altså, man må gerne blive, jeg har ingen pakke tilbage, hvis du vil det. Det kan jeg godt. Okay, fedt. Så kan vi holde watch time. Du må også åbne den. Ja. Ja, du trykker bare. Okay. Ja. Ja. Og så igen. Spansk angriber, er det godt? Det er jo fedt! Hvad ligner han, at han er på vej i fængsel? det kunne faktisk godt ligne sådan en mugshot. Han er lige blevet anholdt på sådan en spirituskørsel. Spirituskørsel lige på ham. Det ligner det da. Kunne det faktisk virkelig godt ligne. At have stoffer i blodet eller sådan noget. Er det en mugshot? Meget badass. Meget badass, ja. Men det var ikke en særlig badass spiller og pakke i hvert fald. Jeg tror ikke engang, hvad går han for, skal vi se? Ah, blablabla. It's decent. Det er faktisk okay. To be fair, den her pakke. Jeg kan ikke engang sælge ham. Nåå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  For fanden lavede jeg så den her SBC? Hvad var pointen med det? Så jeg lige håbede på, at du fik nok godt, så jeg sådan kunne lave en anden syg titel. Man kan også bare klikke med den for sygt og kalde den her video sådan: I gætter aldrig, hvad min kæreste pækkede til mig. Ja. Okay, så det jeg siger, det er, at når I blev clickbaitet, så blame hende, ikke mig. Det var hendes idé. Okay. Voldsomt. Don't hate the player, hate the game. Anyways, det var det for den her video her, mine damer og herrer. Tak fordi I så med alle sammen. Det var en fornøjelse. Sig til, hvis I vil se flere af pack openings her. Måske nogle videoer, hvor man laver nogle challenges, hvor man skal tage nogle shops, eller Helena kan vinde nogle penge. Åh ja, det er en pisse god idé. Ja, det tænker jeg nok, du vil sige. Pisse god idé. Fuck sake. Det gør vi. Det synes jeg, alle skal skrive i kommentaren, at han skal gøre. Giv mig nogle penge. Okay. Det lyder bare som, du er meget desperat lige pludselig. Men nej, det er ikke. Ja, det betyder så, at I ikke har set det sidste til Helena på kanalen. Desværre, beklager boys. Men det var en fornøjelse som altid. Smid like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.